Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Nu er vi ved at være sådan stille og roligt at skulle runde året af, så vi tænkte, at vi ville komme med lidt tips og inspiration til, hvordan man kunne få en helt formidabel december ved hjælp af Facebook. Og i den her video vil I få lidt inspiration til, hvordan I kan lave en kalender i den ene eller den anden eller tredje udformning. Ja. Vi har 3 forskellige udkast med, at man kan lave en julekalender, hvor man har 24 love. Det er jo op til jer selv, hvad I propper i hver love, men rent sådan inspirationmæssigt, så kunne I sige, at vi vil have, at der skal være noget information med. Det kunne være åbningstider, hvem står bag i disken, osv. Det kunne være nogle konkurrencer. Det kunne være nogle tilbud, I har. Det kunne være, at I gik live en aften, og så videre. Altså det er kun kreativiteten, der sætter grænser. Den anden er adventskalender. Det er blevet mere og mere populært for hvert år for mange forskellige virksomheder. Der er 3 forskellige måder, man kan køre en adventskalender for, som ligesom passer ind i jeres format. Det kunne være 4 gange konkurrencer, hvor man enten har offentliggørelsen af konkurrencen hver søndag, eller man finder en vinder hver søndag. Den anden mulighed er, at man kan sende 4 gange live hver søndag. Hvis man har et eller andet specielt, man gerne vil vise, eller man har nogle præmier, man gerne vil uddele direkte live til dem, der ser med. Det behøver sikkert tage mere end et kvarter, 30 minutter. Eller man kan vælge den tredje mulighed, som er, at man har eller laver 4 exceptionelle tilbud. Hvis I køber stort ind af Monster, eller har I nogle Ben & Jerry's til 25 kroner, så kunne det være sådan noget, man reklamerer med hver søndag. Den sidste er, hvis man måske er lidt mere i det dårlige hjørne, at man kan sige, at vi laver en stor konkurrence, der kører for hele december, fra den 1. til den 24. december. Det betyder, at I kun skal lave et opslag, men prøv ligesom at engagere folk løbende til at komme ind og deltage på det her opslag. For god ordens skyld, Jose, så tænker jeg, at live er et nyt koncept. Ja. Så hvis du lige skal forklare lynhurtigt, hvad det går ud på. Da I går ind på jeres telefon, der nu engang er tilknyttet til jeres side, så klikker I ligesom om I skulle til at lave et opslag, og så står der live. Så går I live ud og sender live, ligesom I ser nyhederne hver aften, og filmer rundt i butikken. Og den person, der nu engang er linselus, skal stå foran og uddele en masse præmier, hvis det er det, I vil. I kan helt selv lave konceptet. Det eneste, der bare er, det er live, så der er fejl og kikser, og det er så fint, og folk de synes, det er sjovt at være med. Og det kan selvfølgelig godt være, at man lige skal annoncere på forhånd, at man har tænkt sig at gå live, ja. Så man ikke sidder der helt alene. Ja. Bare for at komme med lidt eksempler på en adventskalender, som jeg tænker mange af jer måske vælger, så kan man uddele en masse forskellige præmier. Det kunne være juleslik, det kunne være Ben & Jerry's, en ginkasse, det kunne være en lækker rom, eller der er en masse julefrokoster, så man kunne lave et hangover kit selv, hvor der var nogle panodiler, nogle chips, en cola, noget slik osv. Det er der i hvert fald mange, der synes er sjovt. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser. I kender selv jeres opland bedst. Så er det de unge mennesker med tømmermænd, der skal have en fransk hotdog og nogle chips og en cola, eller er det håndværkerne, der skal forbi? Hvor er vi henne? Det er jo kun jer, der ved det. Ja. Men bare husk, at det skal være noget, som skaber værdi. Altså, folk kommer ikke for en halv liter cola alene. Der skal være lidt sjov ved det, og det skal være lidt en gimmick. Ja, præcis. Men bare lige for at opfriske, hvordan er det nu, I går ind og laver de her opslag, konkurrencer. Gå ind, start Facebook op, gå op i højre hjørne, klik på jeres lille profilbillede, og gå ned og vælg den profil, I vil skifte over til. Når I så er kommet hen på den nye side, hvor I så interagerer som den her side, så lader I som om, at I skal til at lave et opslag. Og så kommer der en lille bjælke frem, hvor der står planlæg dit opslag i Meta Business Suite. Og så kommer du ind på den her side, hvor at der op i højre hjørne er en opret-knap, som vi har gennemgået før. At det er her, hvor at du ligesom laver opslaget, præcis som vi har gennemgået. Vi kommer til at vedhæfte videoen sidste gang, hvor vi kommer til at gå i dybden med, hvordan man laver det her opslag. Bare lige for at lave en lille krølle på, I kan jo allerede nu gå ind og planlægge jeres julekalender eller adventskalender eller konkurrence, så det bare ligger klart
I har cirka 14 dage til at få styr på det. I kan også bare offentliggøre det på dagen, hvis det er det, I har lyst til. Og nu ved vi godt, at jeg tænker ikke, at 24 lovers kampagnen er den, der bliver allermest realistisk for nogle af jer. Men en adventskalender eller den helt store til den 24. burde jo være muligt, når vi nu er ude i forholdsvis god tid. Ja. Så er der bare lige lidt husk til jer, det er at få brugeren til at gøre noget i konkurrencen. Altså, vi skal have dem til at like, kommentere, følge jeres side, så I ligesom får noget ud af det. Vi kan også vælge at sige, at vi gerne vil poste lidt penge i de her konkurrencer, hvis det er det, I kører. Der har vi også lavet en tidligere video, jeg har. Den kommer vi også til at vedlægge med sammen med det hele, så I kan se den igen, hvis I gerne vil køre noget boost på nogle af de her opslag. Så skal I gøre op med jer selv, hvad der giver mest mening. Vil I offentliggøre konkurrencen på søndag, eller vil I trække vinderen om søndagen? Og finde ud af, hvordan konstellationen skal være, og sørge for, at brugerne ved, hvad I ønsker at gøre, så de ligesom er alignet med det også. Og så for guds skyld, husk konkurrencereglerne. De er også med i den her, vi kommer til at gennemgå dem lige hurtigt bagefter. Bare så I ikke gør noget forkert, og jeres side bliver lukket ned. Og så allersidst, der skal være værdi for kunderne. Ellers er der ikke nogen, der gider at deltage i de her konkurrencer, eller i de lives, I laver. Og ikke dermed sagt, at det skal være de her kæmpe præmier, som vi også har været inde på lidt tidligere, men de her bitte små ting kan også noget. Det skal bare være noget, der giver værdi, eller man taler ind i, hvornår det er, de har brug for det. Præcis. Konkurrencebetingelserne, reglerne, de er her. I får den her præsentation også. Det I bare skal være ops på, det er at huske, at når I ligesom laver selve opslaget på konkurrencen, skriver hvad de skal gøre osv., altid slut i bunden med at skrive, konkurrencen er på ingen måde støttet, sponsoreret, administreret eller på anden vis forbundet med Facebook. Det skal fremgå i alle konkurrencer. Og så bare lige gøre op med, at der er nogle regler, at I må ikke bede dem om at dele opslag for at deltage osv., men I må godt bede dem om at synes godt om. Det er her, og hvis I er i tvivl, så ringer I herind, så skal vi nok prøve at guide jer på bedst mulig vis. Ja, så nu er der faktisk ikke ret meget andet at sige end kom i gang, for at se om I ikke kan få planlagt et eller andet. Det behøver jo heller ikke at være alle adventerne, hvis at man bare gerne vil starte i det små. Det kunne være en rigtig god måde at få nogle flere følgere på. Eventuelt lave 4 enuges konkurrencer, hvor vi siger mandag til lørdag, kom ind og gør noget på opslaget, og så trækker vi en vinder søndag, og så starter vi forfra i morgen. Så har man i hvert fald noget god trafik og noget aktivitet på sin Facebook-side i løbet af hele december måned. Hvis der er spørgsmål, hvis I løber ind i problemer, hvis der er noget galt, eller hvis der opstår et eller andet, hvor I tænker, hvordan gør man lige det, så ringer eller skriver I til os, og så skal vi nok sidde klar med en hjælpende hånd. Og så vil vi bare gerne ønske en rigtig god jul og et godt nytår. Vi ses.